og kære kapellerkor, tak for sidst, vil vi sige, og god koncert. Og lige her nu, der kan vi jo hygge os og synge lidt for hinanden igen. Plus disse herlige mennesker, der er mødt op her. Vi er begge fire. Vi starter med den her færøske, som I godt har hørt, men som ikke sikkert alle kunne komme. Sagen er nemlig den, at Horne Mandskor, dog ikke er nogen af dem, der står her, men Horne Mandskor er 170 år i år. Og det har vi fejret tidligere, og vi fejrer det endnu mere med, at vi tager en tur til Færøerne her 11. juni. Og derfor har vi instrueret en færøsk folkemelodi, hvor vi våger os i vers 3 ud i at prøve, og synge noget, der lyder lidt a la færøsk. Vi håber, det tager kejler på Færøerne, de kan da se, at vi har gjort os umage, men godt er det sikkert ikke. Men den hedder Fagre Blomst og beskriver den her smukke natur, man har på Færøerne. Mit skal blomstre hele år.